Hallo, hallo. Her er Fumlerød Selskabs Balsalon og Radioorkester. Vi bringer nu en transpiration for den yngre degeneration, i det vi spiller en helt ny, moderne musikjærstykke, der hedder T-Rock. Den er arrangeret af skomager Mr. Pedersen, og det er nummer med nåder. 1, 2. Yet. Whoa, a tea. Oh, a tea. Yeah, whoa. Oh, a new one. Whoa, a tea. Whoa, a tea. Then it's a must have skinned it down. Glem nu at strøge jord af tænd, ved det er lydende helsen nemt kan slå ned i mekanikken. Godnat, godnat.